Jeg hedder Allan Paaske. Jeg har været ansat her i CPH Steel i knap 3 år. Inden jeg startede her, der var jeg værkfører, så har jeg været lidt selvstændig, og så har jeg ellers arbejdet rundt omkring i mindre virksomheder. Det er klejnsmed. Jeg er uddannet klejnsmed. CPH Steel er en arbejdsplads for alle, synes jeg. Mine opgaver her i huset, det er rustfrit. Det er rustfrit arbejde. Den fine del af montage og de måske lidt nørdede ting, vil jeg sige. Det er nok det, jeg koncentrerer mig rigtig meget om. Mit yndlingsprojekt, der har været her, der må jeg nok til Kolding. Der er jeg simpelthen nødt til at nævne Koldinghus. Der er jeg nødt til at nævne den store, flotte montre, der står deroppe med Flordanikastellet. Kæmpe montre, 15 meter lang, 4x4 meter. Fuldstændig sindssyg opgave. Mine opgaver her ligger nok 75% værksted. Ja, og så er resten, det kan være noget opmåling, det kan være montage, og det kan være lede og fordele nogle små opgaver rundt omkring. Ja. Mit ønske til en kommende kollega vil jo nok være, at ærlighed, det er meget, meget vigtigt. Og bidrage til værkstedet, bidrage til humoren, fordi humor er altså noget af det allervigtigste for mig. Vi har afsluttet Aalborg op på Utzon Museet. Fantastisk sjov opgave. Ja, men der skulle vi jo lave skulpturen, som vores Jørgen Utzon havde lavet, da han lavede Operahuset i Sydney. Gjorde han ved at lave en masse ringe, og op for oven, der mødtes det hele, og så gav det så skallerne til Operahuset i Sydney. Det projekt, det skulle laves i stor opgave, altså i stor størrelse, så det var 7 gange 5 gange 5 meter, de her ringe. Der var 14 ringe, der skulle sættes sammen. Det var fuldstændig vanvittigt også. Men jeg elsker de der nørdede opgaver, så det er bare at gå til. CPH Steel med et ord, så må det være mangfoldighed.